Hej og velkommen til den her video. I dagens video, der skal vi altså videre med Flyby Yacht. Vi har så mange projekter med den her båd, og det tager jo, ja, det tager lige en smule længere tid, end jeg havde regnet med. Men først efter introen. Super fedt, du med efter introen. Det sætter jeg jo pris på, som I ved. Jeg synes, det er mega fedt, at I gider at kigge med på min kanal. Og I ny her på kanalen, så vil jeg fortælle jer, at Flyby-man, han laver noget med båd, han laver noget med biler. Det er det, der interesserer mig allermest. Så hvis I er interesseret i det, så synes jeg altså lige, I skal smide en like, og så synes jeg lige, I skal trykke på subscribe-knappen, så I kan følge med alt, hvad der foregår her på Flyby-man-kanalen. Fordi det er altså fedt. Håber jeg. Og når I lige er i gang, så kan I lige suse ind på Facebook, TikTok og Instagram, og så lige like mig det også, så er det helt perfekt, fordi så kan vi altså komme videre med dagens video. Og i dag, der skal vi videre med Flyby Yacht. Vi har jo lavet efterhånden rigtig mange afsnit, og det er fordi, der er rigtig mange projekter. Og i dagens video, der skal vi altså videre med noget af det interiør, der er i båden. Det skal laves klar. Så er der desværre nok også noget, der går lidt galt, men det ser I i sidste videoen, men jeg får det fikset, så det kommer til at du igen. Og det er selvfølgelig super fedt, at I er så glade for at se alt det omkring Flyby Yacht, og jeg synes jo også, det er rigtig spændende at lave. Det er godt nok noget af nogle projekter, men jeg har altså også to rigtig fede biler, og dem vil jeg jo så også gerne snart i gang med, fordi jeg ved lige pludselig, så bliver det sommer. Vi er i februar måned nu, når jeg indspiller den her video her, og tænker, om to måneder kan det faktisk godt være varmt nok til at køre bil. Det kan være leasing og alting falder på plads. Det kan også være at køre super. Så derfor så kribler det altså lidt i mine fingrene for mig nu at komme i gang med at lave de her biler. Jeg har noget udstødning, der er noget spoiler, jeg godt kunne tænke mig, og der er mange andre små ting, sidespejle, som jeg godt kunne tænke mig at få på Audien, og så måske en anden farve, der kræver det, at det bliver lidt varmere. Men det bliver altså også nogle af de ting, jeg går i gang med meget snart. Hvad kan du bedst tænke dig at se i den næste video? Og jeg håber selvfølgelig, at alt hvad jeg laver, at du synes, det er super interessant. Og jeg tænker, lad os egentlig bare komme videre med dagens video. Ja, vi har en masse, både lort herude i garagen, der skal laves færdigt. Nu går det rimelig godt med vinylen. Når vinylen er sat op og færdig, så skal vi have sat de her sorte pølser på, som sidder langs siderne. De her sorte pølser, det er dem her, der er skruet på udefra. I kan se, hvor skruerne har siddet henne. Og I kan se, der har været noget fugt her. Fugt er... Det er noget shit. Enten skal jeg skifte brættet og ompolstre det. Det har ikke været særlig sjovt, fordi ompolstringen er sådan set fint nok. Og så buer brættet jo også. Det ved jeg ikke, om det betyder noget. Men ellers så sprøjter man det med noget... Denne her. Den er nemlig god. Og så tager man sådan en her. Og så er det egentlig bare at spraye på. Sådan. Så lader man det stå og trække ned i. Og så bagefter, så går man i gang med det her. Fordi man skal have alt det der ud af. Så se, hvor godt det går. Og man kan også godt tage på det her, for det har sikkert også fået noget. Så tør man det af, så vasker man det, og så skal det være knastørt, før man sætter det op igen. Og når vi så sætter skruerne i, der skal holde det ud, der går den vej igennem, så er det med silikone og det hele en gang til. Så, som I kan se, så er det en måde, man gør det på, så der ikke er noget skimmelsvamp eller noget som helst tilbage. Fordi sådan noget skimmelsvamp kan nemlig komme igen, hvis man ikke får renset ned i. Det sidder ligesom med nogle små rødder, sporer hedder det. Der går lidt ned i træet, så derfor så er det altså en god idé at gnubbe med en hård børste. Eller noget andet, der kan gnubbe hård, måske endda en stålbørste. For at komme ned i det, og så skal det nok komme væk, og så skal det bare være tør. Og så sker der ikke mere. Og så skal det der, øvrigt skal du bruge handsker, når du bruger det der. Så skal det nok tage det, og så bliver det super godt. Så det går vi lige i gang med at gøre over det hele her. Efter, ikke? Kan man se det? Prøv lige at se her en forskel. Er det ikke vildt? Så lang tid tog det altså heller ikke lige at rense dem med det her. Det skal altså lige renses af med noget almindeligt bagefter. De her mørke skjolder, der er her, tænker jeg stadig er noget af det, men jeg kan simpelthen ikke skrubbe mere. Det kommer ikke af. Så spørgsmålet om det er malingen, der er misfarvet. Men hold nu op, en forskel, det er helt vildt. Og det er altså bare med det her. Det, der er vigtigt nu, det er, at nu skal jeg vende den om, og så skal jeg tage den anden side. Det skal gå lidt hurtigere, fordi der er ingen tvivl om, at det her vinyl her,
Og det her, det er to ting, der ikke passer særlig godt sammen, men vi bliver nødt til at sikre os, at der ikke er noget. Så derfor så giver vi den altså lige en hurtig gang med det her, og bare tør det over med en knud. Og bare tør det over med en klud. Vi giver den altså lige noget af det her, og tør det over med en klud. Lige bagefter, så tør vi den af med noget almindeligt vinduesrens for at tage det af. Og så til sidst, så giver vi altså noget Meguiar's Menu Makeup, eller hvad det hedder. Jo, det hedder det faktisk. Så vi er sikre på, at det bliver ordentligt vædet i sådan et vinylprodukt, der gør, at det kan holde rigtig, rigtig længe. Det er helt vildt, hvis det her er fra dengang, at det stadig er så flot, når resten af tingene ser. Jeg ved ikke, hvordan det ser ud original, om det er sådan her, det er lavet med de her clips. Det jeg bare tænker på, det er, hvorfor har man pillet skruerne ud, i hvert fald på den ene side, og ikke givet dem silikone igen. Der tænker jeg, at det må være fordi, at de er renoveret. Men jeg ved det ikke. Anyway, jeg synes, de ser pæne ud, så heldigvis noget, jeg ikke behøver at lave. Så jeg fortsætter bare med at gøre dem ringe, så de er klar til at komme tilbage i båden. Nu skal I høre her, nu er de her blevet renset. Og hvad hedder det, så har jeg sådan noget læder vinyl cleaner, som jeg sprøjter ud over dem. Fordi vi skal ligesom have den der hinde væk, hvis den der silibang, den har gjort noget. Det vigtigste er, at alle bakterier er døde. Og så har jeg sprøjet det her ud over dem. Og bagefter tager vi noget ny makeup, når det er helt tørt. Ikke? Så nu får vi lige tørret. Det er der måtte være tilbage. Og husk lige fingeren der, sådan. Og så bliver det altså bare super lækkert og velduftende. Ikke mindst, og det er lige så vigtigt som alt andet. Altså inden vi skal videre i dagens video, så bliver jeg altså lige nødt til at sætte mig ud i min Audi R8 og sidde og drømme lidt. Fordi lige om lidt, så er det sommer igen, håber jeg. Og jeg håber selvfølgelig, at vi skal ud og køre Corona Cruise og alt muligt andet, hvis coronaen den ikke er væk. Det er godt nok lidt koldt at sidde herude. Se, der er mine solbriller, både med Meguiar's og min Trulesa. De er her nu og klar til, at det bliver sommer. Og som I kan se, så er det altså ret koldt at sidde herinde. Men sidste år, 2020, trods corona og alt muligt, har simpelthen været sådan et fantastisk år. Tænk, at jeg kom ud og køre den her Audi R8. Tænk, vi har lavet den pink. Jeg kan fortælle dig, at det er så vanvittigt, synes jeg, at jeg var inde på Markus HD's Trist-kanal derinde, og så smed jeg en donation, og så siger han, Flybymand, er det ikke dig, der har en Audi R8? Så Markus HD ved rent faktisk, at jeg eksisterer på grund af det her vilde projekt, vi har lavet. Det er helt åndssvagt. Så var jeg derinde med Fute. Fute var også online, en livestream, der kommenterede jeg også ind. Så sagde han, Flybymand, er det ikke dig, der har den der pink R8? Så jeg tænker bare, det er da helt vanvittigt. Tænk, at sådan nogle store YouTuber overhovedet ved, hvem jeg er, bare fordi vi malede den her Audi R8 pink. Så det har i hvert fald givet en masse reklame, så derfor vil jeg gerne lige takke alle sammen, der var med til det her projekt. Og hvis der er andre, der har lyst til at være med til at støtte sådan nogle projekter, så er I altså velkommen. Vi har masser af projekter endnu at lave på både Audi'en og måske endda også Supra'en. Så hop ind på vores livestream hver fredag, så følg med der, så ser vi, hvad der sker. Vi skal jo finde ud af, hvilken farve den skal have. Den skal have carbon sidespejler, og den eventuelt skal have en carbon spoiler. Og så skal den helt sikkert have lavet noget udstødning, og det er jeg allerede så småt i gang med at finde ud af. Så vi håber bare, at 2021 bliver endnu bedre. Måske skulle vi lige prøve at se, om den kan starte overhovedet. Minus 5. Uha. Og så er der det her sidespejl, der lyser ret meget. Jeg tror, jeg skal sidde varmt. Det er der allerede. Og nu synes jeg faktisk, det er koldt at sidde herude. Så tilbage til videoen. Kan de lige få lov at ligge og tørre igen? Så får det lige en gang med ny makeup, sådan så det bliver lækkert og blødt og dejligt. Og når den så har fået menu makeup, så er den faktisk klar til at blive skruet tilbage ud i båden. Der har jeg lige fået nogle udfordringer med noget, jeg også lige skal have lavet om. Men ja, sådan går det. Det vigtigste er, at vi moving forward.
Vi rykker os fremad hele tiden. Det er det vigtigste. Må ikke gå i stå. Ja, man skal så huske at bruge det rigtige lim, så det ikke er sådan noget her, der bare kan falde af igen. Fordi, vi troede ellers lige var i mål, men Og det næste produkt, jeg så bruger, det er det her Meguiar's Vinyl Makeup. Får lige en ordentlig tur over det hele her, så det kan få lov at trænge ordentligt ned. Det lugter jo forbandet godt, det her. Og bare fordi det dufter godt. Det lugter ikke, det dufter, og man skal ikke spise det. Ja, jeg bruger lige lidt meget af det, og så gnider vi det altså ind i. Sådan her, så bliver de altså, mine to bananer, sorte bananer, de bliver så klar igen, eller de er altså klar nu. Så nu skal de ligge tørre, og så er de altså lige til at smide, ikke smide, men til at montere igen ude i båden. Så er det projekt færdigt. Ingen skimmel svamp, ingen skumle ting på dem mere, de står bare rigtig, rigtig flotte. Jeg vil sige, når man vender dem her, så står de altså, ja, det ligner faktisk nye. Det er super, super flot, så jeg er meget tilfreds. Så kan vi komme videre? Ja, man skal så huske at bruge det rigtige lim, så det ikke er sådan noget her, der bare kan falde af igen. Fordi, vi troede ellers lige var i mål, men prøv at se, hvor mange steder, der så ikke sidder lim på. Jeg kan ikke forstå, hvorfor det bliver ved med at sidde løst. Og prøv at se her. Jeg tror, sådan en varm sommerdag her, så falder det her alligevel af. Nu skal vi have fundet ud af, hvordan vi kan pille det her lim af, og så bruge det rigtige. Det her 3M80, det er altså noget bedre. Jo. Ja, det er noget lort. Der er ikke noget at gøre ved det. I går prøvede jeg at løfte op her. Fordi det hele var løs, og så gav noget af det andet i, og her sidder den eddermame fast. Så det jeg gør nu, det er, at jeg trækker det hele af, og så kan jeg bruge det her som en skabelon. Det er et nyt stykke. Det er lidt irriterende, men jeg gider altså heller ikke have, at det falder ned til sommer, når der kommer en varm dag. Men nu har jeg altså fundet det rigtige lim, så nu vil jeg bruge det. Og her kan jeg nok ikke få det af uden at ødelægge. Det gik lige. Ja, det er mega ærgerligt, når man laver nogle fejl nogle gange, men sådan er det, selvom jeg prøver at undersøge tingene så godt som overhovedet muligt, så kan vi allerede alle sammen altså bare komme til at lave fejl. Totalt nedre. Prøv at se, det sidder slet ikke fast. Det vil aldrig nogensinde blive godt, og det er derfor, jeg har taget konsekvensen. Lad mig pille det af med det samme. Jeg gider ikke have, at alt det her det falder af på en varm sommerdag, uden når vi er ude at sejle. På den anden side, så er det jo bare penge. Bare penge. Der er ikke noget at gøre ved det. Jeg bruger det her vinyl til en skabelon til noget nyt. Det bliver også nemmere at sætte det andet op, når man har skabelonen og skærer efter. Så vil ikke så stor bakse med det store stykke, store bakse med sidst. Ja, det går frem og tilbage. Ja, hov, så kommer jeg også til at pille det af. Det er nede for enden. Det er fordi, der kom faktisk også vand ind ved ankeret. Det er jo meget normalt. Men det skal vi også have styr på. Fordi lige nu har ankeret jo ikke været vandet. Det har ikke været hævet op, så derfor er det lidt underligt, der er vand. Altså, endnu et sted, der er en lille bit smule utæt. Jeg skulle ikke bruge den her til noget alligevel. Ja, det er så lågen, der skal sidde dernede.
Og så kan vi også lige putte noget vinyl dernede, når vi lige finder ud af at få lavet det færdigt. Så endnu et projekt. Det er ret sindssygt at se her. Der er nogle små sorte pletter. Man kan skimme det igennem filtret, når man så piller det af, så er det bare noget, der ligner skimmelsvamp. Poser, eller hvad man skal sige. Det skal bare væk. Ja, ja. Sådan kan det gå lidt frem og lidt tilbage, men anyway, så længe vi bare kører fremad, så er det altså bare super fedt. Det var, hvad jeg havde valgt at tage med i dagens video, og jeg håber selvfølgelig igen, at du synes, det har været helt fantastisk at følge med i Fyby Yard, og nu skal vi altså snart i gang med at lave nogle biler. Jeg håber, du følger med alle de andre videoer, der kommer, så jeg håber også lige, at du smider en like for den her video, hvis du synes, den bare har været en lille bitte smule fed. Så håber jeg også, du gider at subscribe til alle mine kanaler, Instagram, Facebook og TikTok, og her på YouTube, og faktisk også Twitter. Nå nej, der har jeg glemt mit password, så det er lige meget. Lad være at trykke på den. Og så håber jeg bare, at vi ses til en af de nye videoer, der kommer lige om lidt. Lad mig vide nede i kommentarfeltet, hvad vil du helst se på de andre videoer. Tak fordi du kigger med, og vi ses altså meget snart. Nej, I bliver altså også lige nødt til at huske det her. I kan faktisk blive medlemmer og så støtte mig hver måned med et månedligt abonnement, hvis I har lyst til det. Og så skal I altså huske, at hver fredag kl. 19 livestreamer jeg på min YouTube-kanal, og det er ren hygge med alt muligt forskelligt. Nogle gange er der Kahoot. Jeg håber virkelig også, at I vil følge med der. Så vi ses!